her har vi vores køredisplay. Det kan man altid se deroppe, hvad vi er inde på. Men hvis vi trykker her på huset, så kommer vi ud på en menu. Og heroppe kan vi kigge lidt på lys. Det vil vi ikke lige kigge over nu, så det trykker tilbage. Og hvis vi nu skulle stille autostyring i forhold til, så er det derinde, det har vi ikke. Det vi lige vil kigge over, det er motoren, og herinde kan vi stille omdrejninger. Hvad minimum omdrejningen er, og hvad max motoromdrejningen skal være. Og 2 forskellige cruise control menuer, cruise control 1 og 2. Så går vi tilbage. Herinde kan vi så se transmissionen. Og her kan vi stille tophastighed sat